om jer selv. Fordi I skal også til at arbejde og være kreative og konkrete, sådan har jeg i hvert fald forstået det. Det hedder The City of the Future, og jeg har valgt at prøve at fokusere på en form for mangel på bæredygtighed, som jeg synes, det kunne være interessant for sådan en gruppe som jer også, at dykke ned i og se, hvad kunne man gøre for at gøre det mere bæredygtigt. Og det, jeg tænker på, det er, det er manglen på sammenhæng i byen. En by er jo en helhed. En by er et levende system. Og levende systemer, de er i balance i det omfang, hvor i de er i stand til at producere og fortolke og bruge feedback, der kommer indefra og udefra. Sådan vil vi ofte forklare, hvordan levende, naturlige systemer er i balance. Det er de ved, at de kan arbejde med feedback, processer, natursystemer, hvor vi ikke blander os for meget, men vi blander os allerhelvedes meget. Og det gør, at mange af de feedback processer eller feedback fænomener, der er til stede for eksempel i en by eller i en gade eller i en skole eller i ikke får lov til at manifestere sig. Så det jeg sætter fokus på til at begynde med, det er i virkeligheden meget nogle af de steder, hvor der er mangel på sammenhænge. Det kunne for eksempel handle om, at der er nogen, der har arbejde, og der er nogen, der ikke har arbejde. Det er en voldsom sondring i vores officielle, formelle, byråkratiske system, at der er nogen, der er på et arbejdsmarked, og der er nogen, der er uden for arbejdsmarkedet. Der er nogen, der er ekskluderet på mange forskellige måder, for eksempel at de ikke har et arbejde. Og nogen vil sige, at i hvert tilfælde nogen former for eksklusion, det er vold. Der er nogen, der er aktive, der er nogen, der er passive. Der er nogen, der er inkluderet, der er nogen, der er ekskluderet. Der er nogen, der er uddannede, og der er nogen, der er uuddannede. Der er nogen, der taler dansk, og der er nogen, der ikke taler dansk. Eller som Trevor siger det, der er nogen, der har, og der er nogen, der ikke har, og så videre, så vi kunne blive ved. Og det betyder, at selv en by som Aarhus i virkeligheden på mange, mange måder har revner, er brækket, ikke hænger sammen. Og jeg er tilbøjelig til at sige, at det måske er en form for bæredygtighed, som er meget, meget vigtig. Altså, jeg er meget enig i alt det, vi har hørt i dag om, for eksempel Cradle to Cradle. Jeg er meget enig. Affald, produktion, genbrug, boremaskinen. Og det er meget, meget vigtige eksempler og meget, meget vigtige fænomener. Det er jeg helt med på. Men jeg har lyst til at få den her anden dimension til med, med revnerne, som initiativer, som dem, der er i Mejlgade eller udgår hernede fra, formentlig godt kunne arbejde med på måder, som ikke forudsætter, at de store byråkratiske systemer, som på mange måder er forfærdelige, ikke skal medvirke. Man kan sige ufattelig meget godt om vores kommune, men man kan også sige, at det er et kolossalt byråkratisk system, hvor det er kolossalt vanskeligt at få bare noget, der minder om nytænkning igen. Jeg var i en årrække formand for Kærespiloternes bestyrelse, som ligger herovre i baggården, under, jeg har sagt regeringen Kærsgaard, men det var det jo ikke, men VK-regeringen. Men vi havde et helvedes hus med Pia Kærsgaard, fordi hun en morgen under finanslovsforhandlingerne blev enige med den daværende finansminister om at lade Kærespiloterne sejle deres egen sø. Og det kunne jeg fortælle en lang, lang historie om, men de år, hvor jeg var formand,
for kærespiloterne, der oplevede jeg jo, hvor svært det er i praksis at få lov til at lave noget, som ikke er inden for systemets rammer i lille, fantastiske Danmark. Og det vil sige, at der blev lavet alle tænkelige former for benspænd. Vi blev evalueret forfra og bagfra, så det kostede det blege at skulle bevise vores berettigelse hele tiden, hvor universiteter og handelshøjskolen og alle mulige andre, de får bare milliarderne rullende ind, men skal ikke bevise så forfærdeligt meget af deres. Så derfor tænker jeg også, hvis man skal arbejde med bæredygtig udvikling, hvis man skal arbejde med nytænkning, og det kræver noget af det her, så skal man også arbejde uden for de eksisterende byråkratier. Man skal arbejde udenfor. Man skal også arbejde uden for de eksisterende byråkratiske systemer. Fordi de eksisterende byråkratiske systemer, forstået som regering, Folketinget, byrådet, de har med Otto Scharmers begreber, og det mener jeg en lille smule tilbage til U-teorien, de har en kolossal downloadningsindbygget effektivitet. Altså det vil sige, de downloader, de repeterer i vildt omfang. Den amerikanske antropolog Margaret Mead er citeret for, mange steder citeret for at sige følgende. Tro ikke, at en lille gruppe vågne, bevidste borgere på 10 mennesker ikke kan forandre verden. For det er faktisk den eneste måde, verden er blevet forandret på.